Modul 2, afsnit 6, Loven. Velkommen tilbage. I det her afsnit, der skal vi tale om loven. Og det er ikke som sådan lovgivning og paragrafer og sådan nogle ting, men mere, hvorfor vi har lovgivning, og hvor den kommer fra. Og det kan godt virke, måske en lille smule pudsigt, at det her er en del af et smertekursus. Men det er fordi, jeg hører mange, som er sådan lidt bange for loven. Jeg oplever, at der er mange, der ligesom oplever loven som pressende og utryg og forvirrende. Og den kan virke nærmest truende, også selvom de fleste godt ved, at loven hjælper med at beskytte os. Jeg møder bare stadigvæk mange, som oplever, at loven er urimelig, og at den skaber flere problemer end løsninger. Der er mange, der bliver utrygge i det, fordi det kan være svært at forstå, hvorfor det er sådan. Langt de fleste, de vil gerne følge loven og gøre tingene rigtigt. Men det er frustrerende, når loven samtidig virker uretfærdig. I det her afsnit, der skal vi høre om, hvorfor der er den her uoverensstemmelse. Jeg kan ikke ændre loven, men hvis vi forstår, hvorfor tingene er, som de er, så er de måske ikke helt så utrygge at være i. Hvorfor har vi lovgivning, og hvordan hjælper loven os? Hvordan er lovgivning opstået? For at få svar på det, så kan vi kigge på menneskets natur, for eksempel evolutionsteorien. Hvad er evolutionsteori? Evolutionsteorien, den forklarer, hvordan arter udvikler sig. Du har måske hørt udtrykket, den stærkeste overlever. Det burde måske nærmere hedde, den bedst tilpassede overlever. Det handler om, at de egenskaber, der øger chancen for overlevelse, over tid bliver mere fremtrædende i forskellige arter. I dyreverdenen, der er det de dyr, der for eksempel er bedst til at gemme sig, der overlever, fordi de ikke bliver spist. Og dermed så er det deres gener, der bliver videreført, og derfor den retning, deres art udvikler sig i gennem flere millioner af år. For mennesker, der handler det ikke kun om fysiske egenskaber, men også adfærdsmønstre og sociale strukturer, som fremmer gruppens samlede overlevelse. Hvad fokuserer evolutionsteorien på? Evolutionsteorien fokuserer på overlevelse og tilpasning gennem samarbejde og gensidig støtte i grupper. Mennesker har udviklet sociale mekanismer, som reducerer konflikter og fremmer forudsigelighed, og det øger chancen for succes i komplekse miljøer. Evnen til at planlægge fremad og stole på andre gruppemedlemmer, det er centrale elementer i evolutionsteorien. Hvad siger evolutionsteorien om forudsigelighed? Forudsigelighed spiller en afgørende rolle for overlevelse. At kunne forudsige miljøets mønstre eller andres handlinger, det har hjulpet mennesker med at undgå fare og med at sikre ressourcer og med at skabe samarbejde. Sociale regler og love er en forlængelse af den her forudsigelighed, fordi det giver faste rammer, hvilket reducerer usikkerhed, og det gør det lettere at træffe beslutninger. For hvis vi ikke hele tiden skal gå og gætte på, hvad andre mennesker vil gøre og hvilke regler vi skal følge, så er det nok nemmere at orientere os, og det er vi noget mere trygge i. Du kan tænke på, hvis du er et nyt sted, hvis du har skiftet arbejde på et tidspunkt for eksempel. De første par uger, man er et nyt sted, der er det meget energikrævende, fordi man skal hele tiden orientere sig om, hvor er toilettet, og hvordan bruger man kaffemaskinen, og hvad hedder folk, og alle de her ukendte ting. Og man ved ikke rigtigt, hvad procedurerne er, og hvordan normerne er på stedet. Og så er det lige så stille, når man finder ud af de her ting, og man har været der et stykke tid, så bliver det nemmere og mindre energikrævende. Og det er altså den forudsigelighed, som vi mennesker bedst kan lide. Set fra evolutionsteoriens perspektiv, så kan lovgivning ses som en videreudvikling af sociale normer, som er opstået evolutionært for at fremme samarbejde og reducere usikkerhed. Regler, de skaber nemlig en forudsigelig ramme for, hvordan vi er sammen med hinanden. Det kan være med til at beskytte individet ved at reducere risikoen for social eksklusion, altså at man bliver holdt udenfor og ikke må være med. Samtidig så giver det også mulighed for, at man kan hvile sig og komme sig i svære tider. Det hjælper også med at styrke gruppen, fordi det fremmer samarbejde og tillid, og det øger gruppens samlede overlevelsesevne. Lovgivning kan altså reducere stress, fordi det skaber stabilitet, så man ikke konstant skal navigere i alle mulige uforudsigelige situationer. Så ifølge evolutionsteorien,
så er lovgivning altså med til at beskytte individet, styrke gruppen, reducere stress. Hvad betyder lovgivning i forbindelse med sygemelding? Ifølge evolutionsteorien, så giver det omsorg og støtte. Sygemeldingsregler, de reflekterer nemlig behovet for, at fællesskabet støtter den syge, så de kan komme ovenpå igen og bidrage til gruppen. Ifølge evolutionsteorien, så er lovgivning også en investering i fremtiden, fordi det at støtte personer med f.eks. kroniske smerter, det ses som en investering, der gavner både individet og samfundet på lang sigt. Og det lyder jo rigtig godt, men det er bare på en eller anden måde som om, at det ikke helt er sådan, verden fungerer. Fordi hvis det var det, hvorfor er der så mange, der oplever ligesom at blive ladt alene? Hvorfor er der en oplevelse af, at man bare er et nummer? Det er fordi, der også er en anden teori. Og det er den teori, som sundhedssystemet i høj grad bygger på. Afskrækkelsesteorien. Afskrækkelsesteorien siger i bund og grund, at man kan få mennesker til at opføre sig på en bestemt måde gennem kontrol, straf og frygt for straf. Og det kan man sådan set også, i hvert fald i en grad. Hvis du stjæler, så hugger vi din hånd af. Man vil ikke have hugget sin hånd af, man frygter straffen. Så derfor lader man være med at stjæle. Hvis du kører hurtigere end den her hastighed, så får du en bøde. Man vil ikke have en bøde, frygt for straf. Og man ved, at politiet kan komme forbi. Kontrol. Så derfor lader man være med at køre for stærkt. Hvis du svindler med penge, så kommer du i fængsel. Hvis du begår hærværk, så får du en bøde. Hvis du er sygemeldt i mere end 22 uger, så tager vi din økonomiske understøttelse. Men det er som om den sidste, den lyder en lille smule anderledes. Man kan jo stille spørgsmålet, virker det? Virker det at gøre det på den her måde? Hvis man siger til folk, at hvis du ikke er tilbage på arbejde igen efter 22 uger, så tager vi dine penge. Virker det? Ja, det gør det. Og det er effektivt. For hvis folk godt ved, at de mister deres økonomiske fundament, hvis de er sygemeldt i mere end 22 uger, så holder de op med at være sygemeldt efter 22 uger. Er det det samme som, at de burde blive raskmeldt? Nej. Hvad fokuserer afskrækkelsesteorien på? Afskrækkelsesteorien fokuserer på at forhindre misbrug af systemer gennem kontrol og straf. Den forsøger at minimere uønsket adfærd ved at gøre omkostningerne ved regelbrud højere end gevinsten. Teorien den bliver tit brugt i lovgivning for at sikre effektiv ressourceudnyttelse og for at skabe motivation til korrekt adfærd. Set ud fra afskrækkelsesteoriens perspektiv, så er lovgivningen nødvendig for at sikre, at ressourcer de forvaltes effektivt og for at forhindre, at individer udnytter systemet. Den bruger kontrol og straf i et forsøg på at sikre 1. Kun dem med reelle behov får adgang til støtte. 2. Motivere til selvforsørgelse og hurtig tilbagevenden til arbejdsmarkedet. 3. Minimere risiko for, at gruppens ressourcer bliver overudnyttet af enkelte individer. I forhold til sygemelding, så tager afskrækkelsesteorien udgangspunkt i kontrolmekanismer. Det er f.eks. krav om dokumentation og løbende evalueringer, fordi at de skal sikre, at det kun er personer med reelle behov, der modtager støtte. Nu kan du måske høre, at de to teorier, de passer ikke helt sammen. Faktisk er de måske nærmere modsætninger, og det giver problemer. Hvilke uoverensstemmelser er der mellem de to teorier? 1. Motivation eller begrænsning. Ifølge evolutionsteorien, så kan rehabiliteringsprogrammer og fleksible arbejdsmuligheder motivere sygemeldte til at vende tilbage til arbejdsmarkedet. Ifølge afskrækkelsesteorien, så sørger rehabiliteringsprogrammer og fleksible arbejdsmuligheder for, at vi kan dokumentere og kontrollere, hvordan ressourcerne bruges. Og dermed kan vi begrænse misbrug, samtidig med, at straf og kontrol forhindrer, at systemet bliver overbelastet. 2. Fokus på gruppe eller individ.
Evolutionsteorien prioriterer gruppens behov for at sikre, at alle får støtte til at genvinde funktion og bidrage. Afskrækkelsesteorien fokuserer på individets handlinger og potentielle misbrug af systemet. 3. Tillid eller mistillid. Evolutionsteorien den bygger på tillid til, at de fleste handler efter gruppens bedste. Den tror på, at mennesker er sociale og gerne vil hjælpe hinanden. Afskrækkelsesteorien antager, at mennesker er egoistiske og handler efter sit eget bedste, og derfor skal styres og kontrolleres, for at samfundet kan være retfærdigt. 4. Langsigtet investering eller kortsigtet effektivitet. Evolutionsteorien vægter langsigtede investeringer i støtte og rehabilitering. Afskrækkelsesteorien den prioriterer kortsigtede løsninger gennem kontrol og effektiv ressourceudnyttelse. Hvilken betydning har den her uoverensstemmelse? 1. Stress og stigmatisering. Afskrækkelsesteoriens strenge krav kan føre til stigmatisering af sygemeldte. Det kan øge stress og forværre deres tilstand. Evolutionsteorien foreslår støtte og opmuntring til at fremme heling og trivsel og bevare tilknytning til gruppen. 2. Manglende investering i rehabilitering. Afskrækkelsesteorien kan overse behovet for langsigtet rehabilitering, fordi hele fokuset er på, at der ikke skal spildes ressourcer. Evolutionsteorien opfordrer til investering i individet som en langsigtet gevinst for samfundet, for hvis individet støttes gennem svære tider, så vil de bedre kunne bidrage til samfundet igen sidenhen. 3. Sociale spændinger. Afskrækkelsesteoriens kontrol og sanktioner kan skabe mistillid mellem borgere og systemet, blandt andet fordi, at der kan være uenighed om, hvilke regler der er retfærdige. Evolutionsteorien fremmer samhørighed og samarbejde gennem tillid til hinanden, hvilket styrker tilliden til samfundet. Og dermed så opstår der altså store problemer, når vi forsøger at få de her teorier til at hænge sammen. Vores natur bygger på evolutionsteorien, at vi er sociale og gerne vil hjælpe hinanden. Men vores sundhedssystem bygger på afskrækkelsesteorien, at vi er egoistiske og skal kontrolleres. Vores ønske om fællesskab og samarbejde bliver altså underlagt en masse regler og love. Kontrollen og straffen og frygten for straf er i strid med vores natur, og det kan få den til at virke urimelig og selvmodsigende. Hvorfor kan loven virke skræmmende? For mange mennesker, der kan loven som sagt godt være sådan lidt uhyggelig. Det handler blandt andet om, hvordan lovtekst bliver formuleret. Lovtekster, de kan virke skræmmende og intimiderende, især hvis man allerede føler sig sårbar, hvis man fx er sygemeldt. Og det skyldes både den måde, lovtekster er skrevet på, og den situation, hvor man typisk møder dem. Samtidig så er lovtekster formuleret på en bestemt måde, for at opfylde specifikke juridiske krav og sikre retfærdighed. Jeg skal prøve at give en lidt nærmere forklaring på det. Hvorfor virker lovtekst skræmmende? Lovtekster er ofte skrevet i et juridisk sprog, og det kan være teknisk og præcist og fyldt med en masse fagudtryk. Og det kan godt gøre det svært for personer, som ikke har en juridisk baggrund, at forstå teksten. Der er også mange, der oplever, at sproget er ret tørt og sådan lidt upersonligt, og det kan skabe en følelse af afstand til teksten og dens betydning. Lovtekst er typisk også meget generelt. Det er skrevet til at gælde for mange forskellige situationer. Og for en person, der er sygemeldt og måske føler sig overvældet, så kan det godt være svært at forstå, hvordan en lovtekst relaterer sig til ens egen konkrete situation. Lovtekster indeholder ofte beskrivelser af pligter og regler og sanktioner, og det kan give indtryk af, at fejl eller misforståelser kan føre til alvorlige konsekvenser, og det kan godt forstærke følelsen af usikkerhed og frygt. For en sårbar person, der kan det føles som en ekstra byrde at skulle navigere i komplekse regler, når energien og overskuddet bare allerede er lavt. Og når man møder lovtekst, så sker det typisk uden tilstrækkelig støtte til at tolke eller forstå den tekst, man læser.
Det kan godt skabe en følelse af, at man står alene, og man har et tungt ansvar for at finde ud af, hvordan loven skal bruges eller overholdes. Lovtekster, de repræsenterer også staten og myndighedernes magt. Det kan godt føles overvældende for en person, som oplever sig selv som sårbar. For mange kan det føles som en kamp imod et uigennemtrængeligt og magtfuld institution. Men hvorfor er lovtekster skrevet på den måde? Lovtekster skal være præcise og utvetydige for at sikre, at regler kan anvendes ensartet og retfærdigt. Det kræver, at sproget er teknisk og detaljeret for at undgå misforståelser og tvetydigheder. Eksempel. Hvis en lov om sygedagpenge ikke klart definerer, hvem der har ret til ydelsen, eller hvilke krav der skal opfyldes, så kan det føre til forskelsbehandling eller tilfældige afgørelser. For at undgå det, og i stedet kontrollere, hvordan tingene foregår, så har loven nogle kasser. De kasser gør, at vi ved, at alle dem, som er på den her måde, de får det her, og alle dem, som er på den her måde, de får det her, osv. Det er et forsøg på at mindske forskelsbehandling. Desværre er der bare mange, som tydeligt kan mærke de her kasser. Og endnu værre bliver det, hvis man ikke passer i en kasse. For hvis man ryger imellem kasserne, så er det ikke længere klart defineret, hvad man så er, eller hvad man må. Og så ved systemet ikke, hvordan man skal håndteres. Lovtekster er også skrevet til at gælde for alle borgere, og ikke kun for bestemte grupper eller situationer. De skal derfor have en generel karakter, hvilket gør dem mindre personlige og sværere at relatere til i specifikke situationer. Loven skal beskytte alle parter i en given situation ved at skabe klare rammer for, hvordan regler skal administreres. Det kræver en detaljeret beskrivelse af både rettigheder og pligter. For eksempel, så skal en lov om sygemelding både sikre rettigheder for den sygemeldte, men også for eksempel deres arbejdsgiver. Loven skal derfor beskrive de krav, som både borgeren og arbejdsgiveren skal opfylde. Lovtekster skal også give borgere mulighed for at kunne forudse konsekvenserne af deres handlinger og beslutninger. Det er derfor, de beskriver både rettigheder og mulige sanktioner, altså straf. Til sidst, så regulerer loven ofte komplekse systemer, f.eks. arbejdsmarkedet eller socialområdet. Og der er mange aktører, altså f.eks. arbejdsgivere, medarbejdere, læger og myndigheder, og de skal alle sammen arbejde sammen. Og det kræver en detaljeret beskrivelse af, hvem der har ansvaret for hvad. Og af alle de her årsager, så kan lovtekst altså godt komme til at virke lidt skræmmende, når man læser dem, fordi der er så meget fokus på kontrol og straf, og fordi de kan være svære at forstå. Jeg håber, at den her gennemgang har været med til at gøre loven lidt mindre skræmmende, selvom den måske stadigvæk i nogle tilfælde virker urimelig. Og næste gang du taler med dem nede på kommunen, typisk din socialrådgiver, og du bliver nervøs eller irriteret, og har hørt alle mulige ting om, at de vil bare tage dine penge, eller de jagter bare folk rundt, så kan det være godt at minde sig selv om det her. Deres natur er også at støtte fællesskabet. De vil gerne hjælpe dig, de vil gerne hjælpe gruppen. Men deres arbejde er at varetage kontrol, straf og frygt for straf. De er underlagt alle de her regler, som jo i en grad hjælper og beskytter os, i hvert fald det meste af tiden. Socialrådgiveren vil gerne hjælpe dig, men det er svært for dem, fordi du er faldet imellem kasserne. Det her var det sidste af modul 2, der handler om informationsmangel. Jeg håber, du har prøvet at lave nogle af aktiviteterne, og at du har snakket lidt med vores chatbot, ellers så kan du gå tilbage og gøre det. Du kan også gå tilbage og høre afsnittene igen, hvis du har lyst. I næste afsnit starter vi på modul 3 om individuel konceptualisering.